den igen. Okay. Ja, film mig. Så. Okay, luk den, og så lader jeg Thomas på. Der hænger lige en sort i kanten. Sådan. Nej, faktisk ikke. Du kan ikke se en langsom farveskift, det sker på et hug. Jeg synes, at lad os få sin stråle, det der, det går helt væk. Sådan, der bliver kommer noget rødt. Stas og 5 ml havvand, og så er man klar til at køre. Ned igen, Thomas. Ja, så skal vi bare... Ja, og så det, der skal, Ja. der skal være et bræt. Shake. Ja. Det tager. Og satan, den er mange klummer i nu. Bare fortsæt, Tine. Bare fortsæt. Vi lader den løbe ned til 20. Det er fint. Den får det der røde skær der, så forsvinder det bare, når man ryster den. Hvor meget jo? Synes du lukker? Hvor skal jeg lukke? Nu står Luk 25. Luk. Kæft, det må være saltet. Det skulle ikke blive rødt, hvis der var salt i. Ja, når vi når saltkoncentrationen, så bliver det rødt. Så jo mere vi putter i, jo mere salt er der, fordi vi ikke når koncentrationen. Okay, nu er vi jo nede i 25, så skal vi jo altså hælde op igen. Så skal vi jo have mere. Henter du med, Thomas? Nej, det gør du. Godt. Sweet.